For helvede. Hvad så alle sammen, velkommen til sådan en video. Så der jeg skal lave en fidget video. Jeg tænker mig at bruge en kompressor til at få fidget så der er hurtigere, sådan, altså virkelig hurtigt. Og så se hvad den kan smadre. Det er dog kun en plastik en, så I skal nok ikke forvente det bedste. Så jeg kommer nok ikke til at sige sådan meget i den her video, men jeg kommer nok bare til at vise lidt, hvad jeg kommer til at gøre. Så ja, lad os bare gøre. Så her har vi fidget spinneren, så ja, her er kompressoren. Og der har jeg tænkt mig lad os prøve igen. Okay, jeg har fået en idé. Hvis jeg nu begynder at spænde den rundt sådan her, hernede, og bagefter prøver at puste den ind i den der, og så sende den komme til at vælte. Okay, lad os se hvad der sker. For helvede. Hvad sker der, mand? Tusind mange gange tak, fordi du så den her video. Kan vi ramme 50 likes på den her video? Det kunne være overdrevet fedt. Så ja, så er der ikke så meget andet at sige end vi ses næste video.